Ja, men se, først skal jeg lige gøre noget, som er meget vigtigt for den gamle julemand. Han skal jo have brillerne på. Det er klart, for ellers kan han ikke rigtig se, hvad der står på de fine sider. Det var godt. Sådan, ja, nu skulle vi se. Peters jul. Ja, se, det er en bog, der blev skrevet for mange år siden, og den handler jo om den lille Peter, der går og glæder sig. Jeg kan næsten ikke vente, til det bliver juleaften. Og den første lille vers, der står her, det begynder sådan her. Jeg glæder mig i denne tid. Nu falder julesneen hvid, så ved jeg, julen kommer. Min far hver dag i byen går, og når han kommer hjem, jeg står og ser hans store lommer. Og på hans bord forleden dag, jeg så et yndigt lille flag, og det jeg ikke glemmer. Papir han klipper med en saks, men når jeg kommer ind, han straks sin stas i skuffen gemmer. Og mor har peberkager bagt. Jeg ved det, jeg har selv dem smagt, da de var ganske varme. Sit sølvskab mor nu åbnet har, og stasestagen frem hun tager, den med de mange arme. Og mor hun har så mange bud, hvert øjeblik skal Anders ud, og mor og Anders visker. Men jeg kan dog nok høre tys. I morges var det julelys og røde bånd og svisker. Ja, nu skulle vi se, der var vist lige lidt mere her. Da før jeg ud med Karen gik, vi var i bagerens butik, der stod den tykke bager. Og han skrev ned, hvad Karen sagde. Til juleaften skal vi have 2 store julekager. Gid det var jul, og var det rart. Men nu må den der komme snart, det var ikke længe. For fra min stol ved vinduet her, på køkkenmuren jeg jo ser, alt julegåsen hænge. Se, det var den historie før julen.